Markus, kom med bussen. Og I kan tage et billede måske med jer to. Jeg spørger, om I må få et billede med jer. Ja. Må vi få et billede med dig og de to drenge her? Tak skal du have. Kig lige herhen. Kig lige her. Super, tusind tak. Stort tillykke. Børn, du må få en Stor fans her. Og vi også få et billede, Jonas. Meget streng på dem. Tak. Og heldig lykke i Vueltaen. Ja. Det er lige om lidt. Ja, det er ikke meget sommerferie. Skal du skrive på din bedste? Ja.